Vi skal prøve at se nærmere på, hvordan man kan beskrive vækst og henfald i forskellige systemer. Og til det formål skal vi have fat i to matematiske modeller. Den vi kalder eksponentiel vækst. Som er givet ved en differential ligning, der ser ud på følgende måde, der siger, at ændringen i den størrelse, vi har høje med y over med hensyn til tiden, er givet ved en eller anden konstant gange med værdien af den størrelse, vi holder øje med. Det vil sige, at y lille herover, så bliver ændringen i y per tid også lille. Og hvis y er stor, jamen så bliver ændringen i y per tid også stor. Så på den måde får man koblet værdien af den størrelse, man ser på, sammen med hvordan ændringen af systemet ændrer sig. Så langt så godt. Vi har også en anden vækstmodel, der hedder logistisk vækst. Og logistisk vækst kan egentlig beskrives ved hjælp af en differential ligning, der er meget tæt på den for eksponentiel vækst. Den indeholder bare lige et enkelt led mere. Så vi har stadigvæk dy til t er givet ved en eller anden konstant gange med vores nuværende værdi af populationen, den bestand vi ser på. Og så skal vi gange med en ny størrelse, som jeg plejer at skrive som... Skal lige se, om jeg kan gøre det rigtigt. Y delt med L, som er kapaciteten af systemet. Og så siger jeg minus 1. Og der fik jeg lige byttet om på tingene, så det skal være 1 minus, og så y delt med den her kapacitet af systemet. Og det er en lille ændring af den eksponentielle vækstmodel, men det har nogle ret store konsekvenser, fordi hvor eksponentiel vækst, hvis det får lov til at forløbe over et stykke tid, jamen så vil det vokse, og det vil gå op mod uendelig. Så vi får bare ender med at have en uendelig høj population, hvis vi har væksten herop, der er eksponentiel med tiden herudad. Noget andet sker, hvis vi har den her logistiske vækst. Så er vi også til at starte med at have noget, der vokser og begynder at vokse hurtigere og hurtigere. Og så på et tidspunkt, så vil væksten flade ud. Og den vil flade ud lige præcis til det niveau her, der hedder L, som er kapaciteten af systemet. Så det er de to vækstmodeller, vi skal se nærmere på i dag. Og det håber jeg kommer til at give noget mere mening, hvordan vi kan beskrive de her ting lige om lidt.